Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi ikke solid gold, vi spiller squats. Eller vi spiller først noget duos sammen med Noofyboyen. Det var sådan for dagen før. Så der spiller vi lige lidt. Og så gik mit keyboard i stykker. Så vi nu skulle stoppe der. Og så fortsatte så dagen efter med et lortestatur, som det kan nok godt høre det her. Jeg er nødt til at rykke min mikrofon tættere på munden, så det kan godt være der er sådan en lille pivlyd. Det ved jeg ikke. Jeg håber ikke det er. Fordi den her testur, det larmer ret meget. Det er lidt irriterende. Men jeg får det andet på mandag, må det være. Ja. Så ja, det glæder jeg mig til, fordi det her testur, det er forfærdeligt. Og det tog mig også lidt tid at vende mig lige til det igen. Eller til her. Men jeg har spillet med det før, men det er et par år siden, tror jeg. Så ja. Og vi spiller, som sagt, først lidt med Noofy, og så joinede Saki. Vi havde nogle gode games, vi drillede nu for en lille smule, lidt meget måske, han blev måske også lidt sur, og det er meget skægt. Det er lidt hyggeligt, det er det altså. Så ja, det får vi nogle clips af her. Det er det eneste sted, jeg mangler besøg. Du mangler besøg Crackshot Cabin og analkammeret, men der kommer vi nok over uanset hvad. Ja. Analen. Vi vil simpelthen gerne have folk derhen. Jeg vil gerne have folk til at opdage, hvad de har kaldt dem. De sidder bare og griner sådan, og der er bare ikke nogen, der siger noget til det. Nej, det er kun sådan nogle, der med barnlige sjæle, som også tror jeg, der sådan lægger mærke til. Og så ikke rigtig kan få det ud. En AOG? Han har fundet shotgun. Jeg er derude. Men jeg har besøgt det, så det vinder. Der er to mander. Han joinede en kiste, jeg havde åbnet, og han fik en shotgun. Så. Jeg gør krav på en af kisterne. Det må du gerne få. Efter du sådan dummede dig. Er en pistol og sniper, jeg har fået en grøn burst. Wait. Jeg kan ikke få lov til at åbne en kist. Det behøver du. Nå, jamen, du får lootet fra dem, tænker jeg. Yeah. Var det ikke okay, var det ikke nok? Hvis jeg bare havde en trap, ikke? Jeg kan have nogle nades. Jeg ramte ham. Nokket ham. Goodbye. De må gerne være der, hvis man bare kunne farme med dem. Man ikke kunne skade med dem. Sådan jeg glæder dig til at være risky, fordi det kan vi jo hurtigt klare, Gøtta. Det var ikke lige det, jeg tænkte på. To be honest. Wait, what the fuck? Det er lige lysvær, okay. Ja, det er din lysvær, det ved jeg ikke. Oh fuck. Okay. Ja, det er... Jeg slet ikke... Okay, der er to jo på mig. De skulle bare jakke mig. Okay, de har bare masser der. Og de har stadig sådan en der, ser du. Ja. Okay. Jamen, det er sjovt nok. Jamen, det er jo meget sjovt. Han har 2 HP om det. Der er en, der allerede har fået den. Nej! Jeg skød mig selv med den, men jeg troede, den kunne komme under der. Den kunne ikke komme under der. Han har fået den der, eller han havde en også. Ingen match. Han dræber, jeg fik. Yeah. Nej, jeg nakkede ham inden, og så døde jeg bygge bagefter. Jeg har ikke nogen masse til at bygge væk. Nå, du fik du var det hurtigt besøg i en alder, Carl. Ind og ud. Som man siger. Ej, den er så dum. Kom op, 2 mere, tror jeg. Er du? Hvad fanden? Jeg rammer ham 2x20 om det der. 3x20. Jeg har flere skud. Jeg tror ikke, jeg har flere skud. Har du nogle små skud? Så skal du der. Lige ham, jeg har nakket. Ja, det er fint, det er fint. Jeg har noget. Okay. Shit. 82! Wow! Jeg var ham 14. Det var lige præcis nok, mand. Nu bliver jeg jo i tvivl, kvinde. Ja. Det er op til dig, hvad du gør. Du er en lille bandit. Er jeg det? Ja. Nå. Fraskriver du lige alt ansvar ved at bare give mig ja. Hele stemmeretten? Nemlig. Jeg har hoppet af. Ja, okay. Du er 1 HP. Ja, det fanden ved jeg. Oh shit. Okay, wait. Hvorfor gik min trap af? Det er fedt, at det er båden, den rammer. Okay. Ja, nok du så. Ja. Han, jeg byggede bare i båden, men somehow laser han mig igennem alle mine bygninger.
Gør det så uanset hvad. Hvorfor, hvorfor skal det tage så lang tid? Det er ingen grund til. Ja, det er lidt smartere her nu. Jeg tager dem her på anden etage. Den der. Jamen, er der en sniper i den? Nej, der var en blå tag. Men der er sløbfisk i den. Lol. Der er en rocket launcher her. Og her er der en sniper i en... en, der var på taget. Hvad farve er den? Lilla. Fuck, det er dårligt lavet mig. Det er faktisk ret dårligt lavet. Jeg går tilbage. En nok. Retrieve. Nice. En ramme 75. Nice. Det var ikke så. Jeg har sat en trap ned under. Oh shit! Har du hiken? Wait, han teleport. What? Shit. Ja, nu har jeg duet med 6 Han teleporter væk fra min trap! Ej, det er åndssvagt det der jo. Jeg trapper ham, og så vokser, altså, og sætter en væg i vejen, så han ikke kan komme ud af boksen. Og så ryger han bare igennem. Ej, det er irriterende. De har masser af liv nu. Fuck, det er åndssvagt det der. Så er den lige replay, og hvad fanden er det for noget? Jeg sætter en trap. Trapper ham. Han er trappet. Nej. Nej. Jeg er ikke tilfreds. Sådan. Kæmpe sådan. Jeg spiller på et lort-tastatur, så er det bare lige sagt. Hvad har du lavet? Jamen, jeg har bare ødelagt mit gamle tastatur i går. Nej. Ja. Jamen, det er ikke. Altså, jeg vil bare have tasterne af for at rense dem. Fordi jeg synes, de er blevet lidt fedtet. Så er der sådan en ting med til, som man lige kan tage tasterne af med. Og så finder jeg så ikke CD-knappen på plads igen. Det er fordi, det er åbenbart en af de der huller, den skal sættes ned i. Der var noget fra, tasten, det er sådan... Ja, det satte sig fast dernede i. Og når man sådan smeltede sammen, så man kunne ikke få D-tasten på. Hmm. Så der skulle jeg til at købe en ny tastatur. Så er det også lidt noget. Hvad mener du, infantry din nederen? Hvad mener du? What do you mean? Åh, jeg kom til at queue op med... Come on, so smart. So smart. So big brain. Hej, John Petty. Hej. Så vi lander pleasant. Jeg lander der. Jeg lander der. Der lander jeg selv. Jeg lander der. Okay. Okay, jeg lander pleasant. Nej, vi gider ikke have dig. Nå, okay, så lander jeg her. Du må fuck ud til den stol. Okay, så lander, så går jeg over på den stol. Sæt dig på den. Sæt dig på den. Så sidder du blødt. Så skal jeg bruge min stol i mod over på stolen. Og så. Hvad lander du doghouse? Ren med mig. Også. Jeg har en infantry. Jeg har en infantry. Nej, jeg fik en armor crate. Den skød mig bare lige før. Der er en skid derhen. Oh, det er en her! Jeg har ikke ramt et skud nu. Jeg ramte ham 21. Ramte du ham overhovedet, ikke? Nej! Ah. Jo, jeg skrællede ham. Nu kan jeg lægge bandage derovre. Ja, hans ven kommer herop. Det er en rosslord. Han er low. Rammer ingenting. Jeg rammer ingenting. Du er low. Han er ramt på 60. Jeg har misset 3 skud. Hvad der sker? Jeg kigger lige, jeg sigter lige på ham. Hvad for din? Lad os simpelthen det der igen, Nuffy. Fuck off. Der er en her, du tænker. Han er ikke mere skjold. Han er knocked. Hvad satan. Altså, jeg bliver skudt efter stadig. Oh, jamen, det er deres. Storhouse, tror jeg. Ja, der er en derovre. Pickcoin. Men det må også siges at være, at du er den ministe af alle mænd her i dag. Så small. Big man, small pp. Wow. Jeg tror alligevel, jeg er mere mini. Ikke med, det ved jeg så ikke, men med højde med sig. Det er fint, at du sidder og konfesser det her, Gilder. Det er mere højde med sig, jeg tænkte. Oh shit, hvad sådan sniper I efter os for? Vi har en rigtig interessant samtale her, drenge. Vi står lige og snakker om, hvem der har den mindste penis, og så gør I det der. Og tager droppet, drenge. Droppet før missionen, er det ikke sådan, vi siger nu, okay? Jo. Ja. Han er... Åh! Oh, klask! Klik! Var det... Right in the head! Var det lysværme? Det der. Gammel Nufi. Ah! Ej, jeg har fundet ham! Nej. Jeg har fundet ham, drenge. Bare spray på ham, mand! Han har ramt hjemme. Så spray ham, han er ude. Han er ude igen.
Hvad vil du gøre nu? Hvor vil du nu vende af hen? Jeg kan ikke finde ham. Er der noget infantry? Altså, hvad fanden er det for en, en rank der du har her nu? For det er godt nok nogle spændende udfordringer, der kommer mod. Det er altså, jeg skal spille med noget oftere, og det er en jord. What? What is going on, men de bliver pushet af nogle andre, tror jeg. En, der er nok. Han må nu bare ramme 80. Vi stikker lige af, Nufi. Bring it! Kom her, Nufi. Hjælp! Jeg kom til at sætte mig her og... Han blev nok. Got him. Got him. Men han er mate. Ja, ja. Og han så uden for fan. Jeg er blevet lige... Vent. Kan Snuffy den her? Nu vil jeg lige være med dig. Jeg prøver at lade være, men du står lidt og... Lad mig dø. Jeg kan ikke edit. Jeg tror nu vi er død. Ja, jeg tror nu vi... Jeg tror sgu vi har mistet ham. Jeg ramte en 100 herovre. Jeg har hans kort, hvis jeg kan ikke. Jeg vil snipe. Jeg har knocket en. Og headshot den anden. Edit, beat. Jeg ved ikke, om det er din trap, det der. Det var min trap. Nej, det er ærligt. Han er low. Han er nuked. Det er veldig nice. Big shot! Kan lige have fundet ham først, tænker jeg. Er der ikke en bedre sniper end en grøn sniper? Det kan simpelthen ikke være rigtigt, det her. Jeg er også kun en grøn. Der er flowers. Åh, du har mangler ikke. Okay. Han er mig. Okay, hvor? Så. Han vil gerne have min kropsakke. Han skal lige slappe af. Det er din krop. Ja, og jeg vil helst ikke dele Thompson, tænker jeg. Jeg har da ikke noget griner dernede, kønner du lige kan finde. Mm, sådan ikke rigtig er noget. Jeg går den her vej over og kigger. Det var fedt, hvis du kunne have pun ham op i luften. Og så kan vi snipe ham. Jeg har to. Jeg måtte måske en del på at drille ham der, så jeg har kun to uses tilbage. Men så havde jeg prøvet at skyde lort med han prøver at skyde igen, men så forsvinder jeg bare et andet sted hen. Men så havde jeg løbet ud i stormen. Jeg havde ikke hørt det der. Okay. Jeg troede måske, han havde nok liv til at kunne have pun ham op. Det havde han så ikke. Nej, det er selvfølgelig heldigt. Vil low player? Ej, du er heldigt. Oh, her. Det var lige jo galt. Der er flere her nu. Det var ikke din nades. Nej, det var ikke hende heller. Nej, så det er selvfølgelig heldigt. Hun er død, mate. 7, 6, 5, hallo! Nej, hallo! Hallo, det... Åh, okay. God dreng. Halli. Halløj. En alf i grønt tøj. Det er dig. Og en solsikke. Wow. Der er 30 sekunder til mit kort også. Jeg vil lige hænge op, det er også en ting. Hvad er det for en sol? Nej, det er fedt. Nej, hvorfor? Jo, fordi så skal vi op og tage ziplinen, og der er stadig gifter. Oh my god. Hvad nu fint. De ziplinen til jer. De er ikke så gode venner. Det sker, når man spiller på et så toxic hold, og man får en infantry, og man tænker, de andre tager den, så jeg bliver nødt til at hoppe efter den. Nu får jeg tager dig med op på ziplinen igen. Hvad laver du? Jeg tager dig op på ziplinen. Jeg vil gerne races. Jeg tager dig op på ziplinen. Ja, det var 4 damage. Vi får meget lidt races. Det er nu færdigt. Se. Hvordan? Det er at blive races. Ja. Ej, jeg kan godt have en bandage kun på mig. Så skal man vente med Riz. Okay. Så kunne man sådan tage dig med. Og så holde dig i live. Hvad var du blev så interesseret i, at du hoppede ud over? Jeg vil ikke sige det. Var det en infantry? En infantry et eller andet sted. Ja. Lad os lige finde den. Har du ikke fået den? Nej. Der er jo ikke nogen infantry. I'm not crazy, you are! Så jeg gør også en grøn pump her, så den er så. Ja, yeah, fuck off. Der mangler jo ligesom et våben så, ikke? Ah. Jeg kan se den! Når det er den her, nu... Ej! I do not like this team. I be bully. Ja, der jeg fandt lige sådan en lille infantry her. Ja, yeah, den vil jeg ikke have. Ej, bare rolig nu, for du må godt få den her. Ja. Her er Nufi. Jeg dropper den ned. Jeg kan se det der igennem. Se nu, for den nu for her. Den kommer ned til dig der. Det kan godt være sagt Jørgen, det ved jeg ikke, men så har jeg i hvert fald smidt den til dig. Fordi jeg er en god dreng. Så kan han Jørgen. Ja, toxic player nummer 1. Infantry, det vil jeg da gerne have.
Gider du fuck off? Gider du fuck af? Luffy, slap af. Luffy, jeg skal snakke pænt, ikke? Mit hold. Du skal skride, skal du? Det er også lidt voldsomt, synes jeg. Pis. Ej, jeg nåede på den. Tak. Så kan man, kan man emote herfra? Dagen er nem. Men man kan. Hvis du hopper på den eller noget inden, så kan man. Kig op, din bitch. Kig op. Bitch. Hvad er nogen op i de der piv piv piver? Nå, jeg bliver skudt. What? Piu piu piu. Det er de der piu piu piu. Jeg har ikke nogen mats. Du har et lysvær nu. Ja, men jeg har også kunne bruge det. Der er en hernede, lige nede vest. Ja, vest hvad, laver din penis? Er det en penis, de er i gang med at lave? Er det en... Er okay. Nej, nej, nej. Jamen, de der minis er fandme. Dem tror jeg lige går over i øjnene. Jeg starter igen. Wait, what? What? Nej, hvad? Er de ind igennem, eller hvad? Det tror jeg... Jeg forstår ikke, hvordan jeg er på snipe. What? Altså, det er usandsynligt godt at aim, umiddelbart. Det må det virker rigtig mærkeligt. Wow, igen? Da jeg blev også sniped. Ja, igennem væggen. Nej, det var ikke. Nå, jeg blev sådan sniped. Nå, det var det ikke. Den her gang, what? Var det ikke. Det vil jeg sgu... Tak. Jeg vil gerne indrømme, det er ikke... Jeg forstår ikke, hvad der skete der, umiddelbart. Den ene er nok. Nej. Det var ham, der snipede dig. Nå, men så var det ikke ham, der sparkede, der snipede. Så bliver jeg snipet af dem begge to. Ham, det er han har spinbot dernede. Nå, han har... Ja, jeg tror ikke, de kan lide os dem der. Det var en klandreng. Det er Alpha, vi nakkede. Finder du mange mids? Jeg har lidt over 1000. Jeg har lidt over... Nej, jeg er lige under 200. Okay, så skal du lade med, at jeg ikke din mids. Synes jeg nemlig også vil være rart. Ja. Jeg er en god dreng, bare ordentligt. Ja, nu har begge holdt i der. Vi har brugt alle vores. Det er lidt uheldigt, at I begge to har en. Altså, jeg... Ja, du får 200 mads her nu, fordi det... Jeg tror, de røg ned. Jeg tror, vi er døde nu. Ring i hovedet på mig. Med ingen... Ja. Holy shit. Altså, det er måske karma på, at vi var træls mod det ene hold. Og så kommer to. Ja, det var sgu lidt. Og ikke lov til at tage det drop. Det er ikke en masse lutet på jorden, det han er i gang med at kigge på. Jeg tror, det er nede under det der. Han fik lov at tage det, vi tabte. Ja. Skide godt. Der er op for mig nu, for jeg lige får den gode sag, tænker jeg. Nej, det er altså... That's a nail. To droppet. Nej, det er rigtigt. Så kan det være lige meget. Men det er jo ikke engang løgn, fordi du sidder og siger... Han skal bare ikke tage det drop. Det var mig, du det sidder ikke og siger, jeg skal vinde. Det er, hvis de lige har hacket vores Discord-channel, ikke? Så tænker han, okay, så skal jeg kraft i magi, så tager jeg droppet, og så er det bare det bait, fordi så får han droppet, og hvad skete der sådan noget? Ja, så tabte vi, fordi at det er droppet, der vinder. Det er der, ja. Var Stars 2 ud af 2, boys? Ja. Simpelthen. Ja, du siger halvanden. Hvad det, der skal ikke lide? Der er ikke meget byggeri. Jeg vil faktisk sige, at det er 1 ud af 2. Hvor satte vi? Ja, det er fint, jeg holder. Godt lad. Jeg føler nemlig, vi vandt den første og tabte den anden. Nej, det er rigtigt. Vi var der heller ikke rigtigt, så tæller det heller ikke helt. Nej. Men du har ikke noget der i nogen af dem nu, det er jo så. Jeg bliver griefet hele tiden jo. Det var din skyld, at jeg ikke var den der. Første, ja, den første, der kunne jeg nok godt have reddet dig. Men jeg overvurderede lidt, hvor lang tid det var. Jeg brugte 500 mats på grund af dig. Nå, der var lov. Ja, i den anden, på grund af, du stalte. Nå, okay, den første, der griefet, der kunne jeg godt have reddet dig. Der kunne jeg godt have misset. Ja. Men... Den anden griefet du. Den er lasert. Oh, he knocked. Come to me, my friend. Kan du lige lade være med? Så er der inde på den bekørende gamings. Det er der, hvad? Nej, den er grøn. Okay. Så jeg ved ikke lige, hvor glad jeg er for den. Han havde 6 nades. Hvor sidder han? Han er knocked. Han er knocked. Han er low. Nice. Jeg kan måske godt nakke ham lidt. Det er min nades. Jeg kan måske godt nakke ham lidt før, men jeg tænkte. Ja. Det er også meget fedt, at nu vi lige rammer jorden en gang imellem. Ja, det er ret hyggeligt. En har 2 HP. Er du med? Han har 2 HP. Han er også brugt. Ja, han skaldede ham der. Ej, rammer ham 98 hvid, men en grå pump ham den anden der. Nej, mate. Jeg spiller den tanken. Kom. Boom. Nej.
Det var ham med 2. Nå, han er ikke op. Okay. Prøv at, eller det kan jeg ikke se. Nej, han har 2 HP. Han har så 2 HP. Ej, det er selvfølgelig lidt. Du er ind nede på stranden. Der er en lige derinde, hvor jeg skyder nu. Du er ind nede på stranden. Vi er nok ikke. Vest for dig nu, okay. En meget low derinde, kører. Ja, men jeg har ikke noget... Jeg havde en SMG, jeg skulle se. Fucking hjælp. Hvorfor kan man ikke det, når man rester? Kan du lige sætte dig på knæ? Oh, der kommer en. Der kommer en. Der er vist one coming. Han skaffer fra kort. Han tog bare et kort. Mit kort løber om for 20 sekunder. Oh shit! Nu er fedt down igen. Worth it. Han har et lysfærd, hvad laver han? He's just a dumb... No. Jeg har din ryg, mate. Jeg skal nok sige, hvis... Mate, du har dig, mand. Hallo, hallo. 8 sekunder, Saki! Hvorfor fanden rød du ikke af helvede? Hvorfor laver du din kont? Åh, blå pump. Det var altså noget af et overarmskast til det. Bare rolig nu, for du kommer op. Nu bliver du respawnet først. Nu får du 100 HP. Er du glad for det? Ja, jeg havde medkit! Det kommer aldrig vide. Shhh! Prøv at være nogle minis her. Jeg har medkit til os alle sammen. Jeg har 10 bandager. Til os alle sammen? Nej, vi skal nok dele dem lidt så. Der er du lidt mere egoistisk. Ja, lidt. Kunne du lige smide en bandage eller to? Nå, men så er det måske fint nok, at jeg havde dem alligevel, hva'? Nå, jamen jeg kan også godt bare bruge medkittet, men så filer vi da et. Så dropper din af, så lægger du ikke mærke til det, og så... Okay, kød. Ja. Jeg kan også godt pointere alle dine fejl, hvis undskyld. Ja. Den har du så også pointeret ret meget, kan man sige. Du er så træt af at pointere den, men du gør det mere. Så... Ja. Der er jo typen, der ikke laver fejl, så det er jo rimelig... Du er heller ikke typen, der pointerer andres fejl. Never ever. En eller nok. Spliffelse. Er det så kun ham der er low tilbage? En nok, ja. Han bliver tørst. Kom ind i en båd, tror du, den er. Han tog begge en båd. Okay. Nå. Drømmen lever videre for. Ja. Tog du i bandage godt? Nej. Jeg kunne ikke se. Jeg fandt ikke ham med. Jo, Saki, vi skal nok somehow. Nej, no. Fuck, hvad fanden har gjort i alle de bandage, jeg havde før? Ja, nu smider jeg for et lysvær. Lidt, jeg smider du den her. Oh my god, hvorfor siger du ikke sådan noget? Jamen, det var længere. Det var... Nej, det er ikke der, jeg smider. Hvor fanden smider jeg den? Jeg kan ikke huske, hvor jeg smider den. Jeg ved bare, smide. Du smider den lige hernede. Gør det. You stupid bitch. Det er selvfølgelig. Hvad startede Sakis motorcykel? Det er selvfølgelig pishammer nok heldigt. Ja, altså, der er sgu noget karma over det, hva'? Tak, du kæmper bare videre, babe. Åh, oh, men altså. You do you. Jeg kan bare sige, at du løber rundt ud. Løber du bare fra svamp til svamp og håber? Nej, for det giver ikke liv. Nå ja. Jeg tror faktisk, det nærmere, at det gik først liv. Jeg ved ikke. Så. Den er vundet. Ja, vi har masser af liv her. Det har vi. I'm a flying hedgehog. Det er en lille... Du skal ikke skyde på dem, når vi skal sidde og rest her. Nej. Det er en af... Au. Tænker mig om. Du skal ikke bygge. Når du sagtes kort. Det er hende, det sker. Det er faktisk ikke så langt ud igen. Ja, den tænker på to. Så. Jeg går ikke. Det har vi ikke liv til. Jeg har flæk. Du kan godt nå den, Uffi. Men kan vi nå tilbage til sløb og rest? Det kan vi ikke. Okay, ja, nej, det kan vi ikke. Der er to minis her. Der er en milliard fiskestænger, drenge. Det kan vi ikke. I tager sløbtrucken. Jeg ved, at man bruger de næste 7 minutter på mit liv på at se, at jeg taber den her. Det bliver fedt. Det bliver rigtig godt, Lange. Du er et rart menneske. Mhm. Hvor mange det er fint tror du, der var nu? Der var 4. Ja, yeah, tak for fucking at kalde det, men præcis jeg hørte noget, så var der 10. Ja, så splittede jeg med Nufi. Ja, han har heller ikke nogen. Hvor fanden er de henne? Ja, det ved jeg ikke, hvor han smed han. Hvad? Se, del overlever jeg nok ikke. Hvor er det så stort? Hvor er det ikke fra 7 minutter? Ja, jeg skal have mig med i graven.
Der er også en snemand bag dig. Det er ham, der har vi fightet mod. Han var stille. Ja, han gik ud. Jamen, jeg er nok død her. Ja, du ved en, der havde hjulpet. Jeg synes, det var en god måde for mig lige at slutte. Ja, det var faktisk godt. Det var skide godt gennem det der, ikke? GG. Nå, kører det held og lykke med at spille med det der? Nå ja, fuck. Ej, den er selvfølgelig ikke gennemtænkt. Nu skal jeg lære dig om kommunikation. Kommunikation. Okay.